legendariske rockorkester Frank Rubino opfører Englen fra Randers på sporet af hvem som helst. Hvem som helst er tilsyneladende en sølle, fortabt sjæl, der går rundt i byen med sin indkøbsvogn. Et harmløst, ligegyldigt socialt tilfælde, som får lov til at passe sig selv, så længe han ikke generer nogen. Det er dog ikke sådan, hvem som helst ser sig selv. Han er af den overbevisning, at Gud har udnævnt ham til sheriff i Randers. Han skal vise byens indbyggere, at der er ting i livet, der betyder noget. Han møder Fado Bastardo. Fado Bastardo er en selvbestallet gejst, som har den overnaturlige evne, at han kan tage bolig i menneskers skæbne og synge deres sjæl ud. Man kalder ham ånden, der vandrer. I årtusinder er han gået ind og ud af utallige skæbner. Hver gang for at vride historien ud af hjertet og spytte den ud i sangen. Da hvem som helst og Fado Bastardo mødes, aftales det, at de tilbringer et døgn sammen. De historier, Fadoen samler op, vil blive videreformidlet af det legendariske rockorkester Frank Rubino. Frank Lundum, Morten Kelsen, Tommy Louis, Lars Møller og Jan Møller vil i samarbejde med skuespilleren Niels Peter Christensen opføre koncerten Englen fra Randers på sporet af hvem som helst. Romantisk socialrealisme.